Du ser One Take Film på YouTube, og det er super fedt, du gør det. Det er et kanon crazy afsnit, vi har i vente. Fuldstændig ude af proportioner. Det handler om kæmpe robotter, kæmpe monstre, og de smadrer hinanden. Det er i hvert fald en af de ting, vi snakker om, og det er rimelig vildt. Så hvis det lyder som noget, du har lyst til at se, så husk at abonnere og tryk på notifikationsklokken og alt det der jazz. Og så bliv hængende og se One Take Film, fordi det er crazy. Hej derude, mit navn det er Mads, og ved min side der har jeg Action Man John Slater. Okay, det er Mads, lige vestlig nej, du skal lige, først og fremmest skal lige tænde uret. Gør jeg det? John Slater, yes, kom i gang. Vi bliver nødt til, at der skal slås lidt gang i dig i dag, kan jeg mærke. Du skal piskes lidt. Du hænger lidt i bremsen. Ja. Så vi skal lige op i tempo. Jamen, vi skal snakke Weinstein, blandt andet. Oh, altså, ja. Det er jo fordi... Vi starter første, på toppen. Det er ikke første gang, vi snakker om... Om Harvey. Harvey Weinstein, tror jeg faktisk, det udtales, ja. Yes. Men der er dårlige nyheder med Weinstein Company. Hvis man kan sige. Normalt er det jo... Ja, fantastiske nyheder, der plejer at komme på den front. Yes. Den sidste. Men ja, lidt nyheder med ham. Hvad skal vi snakke om? Og så skal vi snakke om, hvem der skal spille en stor karakter i et bestemt univers. Det er rigtigt, og der vil vi faktisk gerne have jeres input derude, hvis I har en god idé til det. Fordi, ja. Ja. Og så skal vi snakke lidt Disney også. Det skal vi, ja. Og lidt DC skal vi også lige runde igen, dem snakker vi også tit om. Men der er altså lidt dårlige nyheder på den front, kan man sige. Og der har vi nok også en holdning til, tror jeg. Det tror jeg også, vi har. Ja. Det har vi til det meste. Men vi skal også snakke om en film, der er i biografen. Det skal vi. Og hvad er det for en? Pacific Rim Uprising. Pacific Rim Uprising, altså Pacific Rim 2. 2, yes. Også i daglig tale. Og den har vi lige været inde og se. Vi kommer nærmest direkte fra biografen af. Og skal altså komme med jeres mening til sidst i programmet her. Eller med vores mening. Vores mening, ja. Til sidst i programmet her. Og der kommer karakterer på og hele muligheden. Det gør der. Det bliver for vildt. Det bliver stort. Det bliver crazy, som man siger. Det bliver det vildeste one take nogensinde. Det tror jeg også. Det garanterer jeg. Det bliver vildt. Altså, det bliver helt crazy lige. Altså, skal vi komme her? Er mulige farver rundt omkring, alt muligt. Det er fest. John tog lige noget syre, inden vi gik i gang. Nå, lad os komme i gang. John Slater, Som sagt, så skal vi snakke om Disney. Ja. Og Disney har meldt ud i 2019, kommer lige med deres egen streamingtjeneste. Ja, det er jo altså ret crazy. Ja, de sidder jo snart på alle medieindhold i verden. Jeg tror, det er 60-70% eller sådan noget. Det er helt vildt. Og det bliver, altså, de har jo lige købt Fox, og det bliver, det bliver jo mere og mere. Og den her streamingtjeneste, den ligger jo altså op til at blive... Altså for sindssygt, når man tænker på, at de har alt, altså først og fremmest alle deres tegnefilm, alle deres spillefilm, så har de Star Wars franchise, og så har de også lige alle Marvel-filmene, så det bliver altså, der kommer til at være noget at se på den her streamingtjeneste, og der går jo rygter omkring, at de går bevidst efter, at den skal være billigere end alle andre streamingtjenester derude. Så folk, der sidder på Netflix... Per Eiger, han mener det alvorligt. Ja, det må man sige. Og hvad er rygterne her, eller nyheden? Ja. Nyheden er, at Lady Vagabonden live action animations... Film. Ja, eller egentlig en live action film, men der... med pæne mængder af CGI, kan vi nok forvente. Ja. Det bliver den første film, der sådan rent bliver produceret direkte til deres streaming tjeneste. Ja. Og det... spørgsmålet er, om det så betyder, at den ikke kommer i biografen. Må ikke den gør. Det tror jeg, den gør. Man kan måske forestille sig sådan noget med, at den måske bliver lagt op meget kort efter, eller på dagen. På altså dagen, på deres streamingtjeneste. Ja, som en kombination af en eller anden biograf. Og jeg vil sige, altså, er det 100% bekræftet, eller er det sådan lidt et rygte endnu? Nej, det er, han har bekræftet, at den bliver lavet, men det er så ikke bekræftet, om den kommer, hvordan den... Nej. Om det er biograf, eller om de kommer direkte til streamingtjenesten. Præcis, men altså man kan sige, hvis de skal ligesom sparke det her i gang med sådan lidt en af deres mere sådan ikoniske... Så er det en fantastisk film. Så er den jo meget god. Altså alle kender jo den her fantastiske scene, hvor de sidder og spiser med kødboller og spaghetti. Ja. Ej, gider jeg...
jeg vil godt genskabe den scene sammen med dig, John. Det kunne være hyggeligt. Det kunne være været hyggeligt. Præcis. Men altså, den er jo rimelig ikonisk, så man må sige, de lægger i hvert fald hårdt ud, hvis det er deres plan. Og ja, generelt så den her streamingtjeneste, den lyder til at blive helt sindssyg. Altså. Jeg er jo lidt bange for, at Disney overtager hele verden, ikke? Men på den anden side, jeg glæder mig også, fordi når de gør det, fordi det er da fedt, hvis de gør det billigere, og de har alle et hold. Præcis. Altså, jeg synes faktisk, jeg må tage hatten af for Disney på det seneste. Altså, selvom jeg ikke, de har lavet nogle ting, jeg ikke har været så tosset med. Jeg var ikke super skudt i Rogue One, må jeg sige. Men altså, overordnet set, så synes jeg, at de leverer sgu noget rimelig god kvalitet. Nu har jeg ikke set så mange af de her seneste af de her live-action remakes af deres classics. Jeg har ikke set Skønheden og Udyret, eller Junglebogen, eller... Jeg synes, det er fantastisk. Askepot, den var. Du synes, de er gode? Ja, jeg synes, de er gode. Ja. Jamen, jeg synes, det giver god mening, altså sådan generelt, det de laver. Star Wars, det er måske en anden ting, ikke? Ja. Det er de måske begynder at malte det lidt for meget, men... Ja, man har ikke samme hype for at se en Star Wars film. Men generelt så er kvaliteten bare høj. Ja. Altså, der er ikke noget, der bare, hvor du tænker, kæft, det er noget møg. Forhåndsarbejde. Nej, præcis. Det er det ikke. Så det bliver spændende at se, hvad... vi skal så lige vente et lille års tid nu, før vi... For den at se den her streamingtjeneste, men... Så skal vi over til noget andet animationsnyhed, faktisk. Ja. Det er faktisk Incredibles 2. Ja. Det er selvfølgelig ikke nyheden i sig selv, at det er frem, de er faktisk i gang med at lave en sequel til... Incredibles, som jeg synes er super fed, og som jeg synes, det overrasker mig, at der skulle gå så lang tid, før vi fik en sequel til The Incredibles. Men den har også været rygtet i gang. De første 1000 gange, og det er som om, der har bare været et eller andet, der har holdt det tilbage hele tiden, ikke? Præcis. Jeg synes, den første er en af de bedste, at de har lavet. Helt enig. Overhovedet. Jeg synes, den er super fed og sjov, og jeg elsker det der sådan lidt 60'er-agtige superhelte-univers der. Det er super fedt. Men hvad er det, nyheden er omkring Incredibles 2? Ja. Nyheden er, at der kommer en novelle, grafisk novelle og en mini-tegneserie. Og det synes jeg er en rimelig vild nyhed. Ja. Det har jeg ikke lige sådan forestillet mig, at de vil komme med. Altså, det giver mening. Ja, det gør det. Altså, det er jo et hvad kan man sige, det er jo et meget et rigt univers. Altså, det her Incredibles univers, det er jo et, hvor man kan få, altså hvis man giver nogle talentfulde forfattere lov, så tror jeg sagtens, de kan finde på mange fede historier i det her univers her omkring de her tidligere superhelte, der nu lige pludselig skal leve blandt almindelige mennesker og have almindelige jobs osv. Altså, jeg tror virkelig, det er jo en guldgruppe på den måde. Så altså, hvis de får nogle ordentlige forfattere på, så tror jeg, at det her, det kan... Altså, ja, det er i hvert fald et univers med potentiale i. Ja. Men det, der også er sådan lidt spøjs faktisk, det er, at det er Dark Horse tegnestudie. Ja. Og det er jo sådan en forholdsvis lille studie. Ja, altså det er jo ikke, er ikke hverken kendt. Marvel eller DC, kan man sige. De er sådan lidt en underdog i... Og det kan jeg faktisk godt lide, at de vælger at tage sådan en... Ja, fordi ja, præcis. Satse lidt på en af de lidt mindre... Og det er måske også med til at gøre, at det bliver lidt mere kreativt. Jeg tror, de tænker, vi giver dem til sådan nogen, der er sådan lidt mere kreativ. Tænker lidt, lidt mere crazy. Tænker lidt ud af boksen eller et eller andet. Ja. Jamen, det kan du godt have ret i. Det bliver jo spændende. Jeg har som ret, men... Det har du næsten altid, bortset fra, når det kommer til Interstellar. Den har du ikke ret omkring. Men det meste, John, det meste har du ret omkring. Tak. Det vil jeg godt give dig. Ja. Men hvad, vi skal videre. Ja, vi skal videre. Vi skal over til noget superhelt. En anden superhelt. Ja. Det er Wolverine. Ja. Den kære Hugh Jackman, han er jo gået på pension. Ja. Og han kommer Logan ikke til var jo sådan officielt hans sidste... Ja. Frey, hans sidste gang ud i, hvad kan man sige... En fantastisk film i øvrigt. Ja, super fed film, og en rigtig fed måde for ham at tage afsked til den her karakter på her. Og, men nu, som vi nævnte tidligere, Disney har jo købt Fox, og Fox ejer jo X-Men-franchiset. Ja. I hvert fald på film. Og må det ikke, at de kan finde på et tidspunkt at genopleve Wolverine. Det vil næsten være mærkeligt, hvis ikke... Ja. Og det vil, altså han er super, super populær som karakter, ja. Og der er også så mange rygter ude, hvem der skal være, og hvem det bør være. Ja. Den her nyhed her, det er, at der er en, der faktisk har lavet et noget grafisk arbejde på Twitter, ja. Og smidt Scott Eastwood ind som Wolverine. Clint Eastwoods søn, kendt fra filmen som Fast and Furious 8 og Pacific Rim. Pacific Rim Uprising er han også med i. Jeg synes faktisk, det er et godt bud.
Altså, vi kan nævne mange, men det er faktisk det næste spørgsmål, det er faktisk til jer. Hvem burde, eller bør, eller kan spille Wolverine? Ja, det er, og jeg vil sige, du spurgte mig om det tidligere i dag, og jeg er, sådan, jeg er lidt på bare bund. Jeg synes, den er svær, altså, fordi Hugh Jackman, han har jo spillet den her rolle i sindssygt mange år. Jeg tror, at han har rekorden for at være den, der har spillet den samme superhelt flest gange på film. Så det, altså, jeg har svært ved at se nogle andre, men jeg vil sige, når jeg ser det der billede af Scott Eastwood som Wolverine, så altså jo, det er godt bud i hvert fald, hvis han kan finde den der virkelig, altså jeg synes mange af de roller, man har set om i indtil videre, har han været sådan lidt den der, han er pæn og flot og så videre, men han har ikke været sådan badass, altså han har ikke haft det der sådan rigtig rå, den der rigtig rå rolle nu, så altså, hvis han kan finde det frem, så er det et godt bud i hvert fald. Jeg kan faktisk godt, altså der er en westernfilm. Ja. Han købte, uden at have hørt om den, noget som helst, det her Diablo. Ja. Det er så en af de værste westernfilm, jeg nogensinde har set. Nå. Men Scott Eastwood gør det faktisk ganske fornuftigt, som han har sådan lidt badass attitude i den film. Lidt som hans far havde det i gamle faktisk dage. Lidt. Han gør det faktisk lidt som sin far. Altså, han har også samme udseende og så videre. Fuldstændig. Den film bør jeg ikke se. Nej. Men tro mig, at han kan godt være sådan lidt badass, altså bliver sur sådan lidt. Ja, fedt. Jamen, så det kan være, at det bliver ham, de caster, men hvis du sidder derude og har et rigtig godt bud på, hvem den nye Wolverine kunne være, og det, man skal så også tænke på, at det skal være en, der kan spille det i nogle år frem, så man kan jo ikke bare smide sådan en som Josh Brolin eller Tom Hardy. Tom Hardy eller, er lige gammel nok, ja. Den til at blive lidt for gammel, ikke? Altså, vi kan godt have en, der er lidt yngre, og som kan være det måske de næste 10 år, kunne spille Wolverine 10 år frem. Så skriv dit bedste bud i kommentarfeltet herunder, og så kan det være, det er noget, vi vender tilbage til. Ja. I næste One Take film. Det er det. Men, Men nu skal vi faktisk over til noget andet. Og det er også noget superhelte. Der er sådan lidt underliggende tema med superhelte. Det er det tit, synes jeg. Det er tit, der bliver virkelig også bare lavet mange superheltefilm. Ja. Så ja. Hvad det er jo vores kære ven Kevin Smith, der fik et slagtilfælde her for nylig. Og vi har stillet træskolen. Vi har snakket om ham et par gange, ja. Vi er fan af ham. Sådan igen. Han var så... Ja, han er jo... Ved du at tweete, at grunden til, at han ikke stillede træskoen den her gang, det er fordi, at der, var en fed trailer, han gerne vil se. Ja, eller en fed film, han i virkeligheden gerne vil se, som der så udkom en trailer til, og den har han ligesom sagt, at det her det er grunden til, at jeg overlevede. Altså, det her, jeg kan ikke dø, før jeg har set den her film. Ja, og det er den nye Avengers-trailer. Ja, Avengers Infinity War, som der jo så er kommet en ny trailer på. Og det kan vi lige vise her, mens vi lige sådan snakker lidt om præcis. Den. Præcis, og jeg må sige, jeg synes sgu, den ser fed ud. Altså, jeg bliver mere og mere hyped på den her. Jeg bliver mere og mere sikker på, at de kommer sgu til at levere. Altså, fordi det har taget de her 10 år at bygge op, jeg tror sgu, at der sker crazy ting, og jeg tror, det bliver hele ventetiden værd det her. Altså, jeg har virkelig en god fornemmelse. Jeg vil sige, jeg var ikke så tosset med Black Panther, som vi også... har snakket om før, men altså også de her to The Russo Brothers, som jo før har lavet Winter Soldier og Civil War, som nu laver Avengers. Jeg tror altså, de har altså næs for at skrue en fed superheltefilm sammen, så jeg er top hyped til den, og jeg glæder mig for vildt. Ja, jeg vil sige, inden traileren var jeg faktisk ikke specielt hyped på den. Det var sådan lidt, Marvel, ja det er fint. Og så da jeg så traileren, altså, jeg blev lidt glad. Ja. Og fik mange reaktioner rundt omkring på kroppen og og... Ja, okay. Altså, der var sgu et eller andet, der triggede mig. Jeg synes, den er fed. Det synes jeg virkelig også. Og jeg er spændt på at se, hvad der sker. Og jeg har nogle bud. Altså, jeg tror, at... Jeg har snakket meget med mine venner omkring det, og mulig spoiler... det tror jeg ikke, men det rygte... Eller jeg har en fornemmelse af, for jeg tror enten, at Captain America dør. Det er stadig garanteret på. Tror du det? Det giver, fordi jeg tænkte, enten jeg giver 2 fribilletter til Cinemax, hvis han ikke dør. Hvis ikke han dør, så udlader du af din egen lomme. Det tænker 2 fribilletter til mig? Eller til, nej. Til det, vi holder en eller anden konkurrence, hvor at John skal købe 2 billetter til vinderen. Nej, ved du hvad? At dem, der kommenterer på det her indslag. hvis du kommenterer på indslaget, og Cap ikke dør så køber John 2 billetter til dig. Eller så vælger vi en, der får 2 billetter. Okay, det er det, vi siger. Skriv jeres bud på Wolverine. Og
håb, at Cap han ikke dør i, ja. I Infinity War, så kan du måske vinde to fribilletter til en, ja. Til en biograf. Men altså, jeg er lidt ude i enten ham eller Iron Man, det må jeg sige. Ja. Jeg tror, en af de to, de er ligesom de to... Det vil give god mening, at ja. En af dem gør, men jeg Præcis. Tror mere på... Jeg siger så bare for at være Rasmus modsat, så siger Iron Man. Jeg tror, Iron Man dør. Fordi Bucky han overtager jo egentlig hans plads. Jamen, der er også andre, der overtager Iron Man's plads i tegneserien. Men det giver god mening, synes jeg. Ja. I forhold til det, de har lavet op til. Vi må se, Falcon har også været Captain America i tegneserien, skal jeg lige sige. Men ja, okay, jeg holder på Iron Man dør, du siger Cap. Det bliver spændende at se. Det er garanteret noget, vi kommer til at snakke om. Igen på et tidspunkt, men ja, ret sikkert, du hænger på det nu, John. Du skal ikke to. Vi holder den der konkurrence. Jamen, så skal vi over til noget faktisk noget mere alvorligt. Ja. Fordi, vi har snakket meget om den person, Harry Weinstein. Weinstein, tror jeg. Ja, Weinstein. Ja. Hans elskede firma, som han havde lavet sammen med sin bror, det er gået konkurs. Og hvorfor er det? Fordi der er mange af de samarbejdspartnere, de har haft førhen, de vil slet ikke have noget med dem at gøre, efter at det kom frem, at han har været sådan en klam predator. Ja. Og det giver måske god mening, vil jeg predator. Sige. Ja. Predator. Yes. Jeg har fynbo, jeg snakker ikke så godt. Nej. Men ja, han har været lidt, klam, ja. Kan vi godt sige. Og det har altså nu haft den konsekvens, at firmaet simpelthen er gået konkurs. Ja. Der var ellers snak om et firma, der skulle overtage rettighederne til, eller overtage firmaet, men fordi så er der sådan noget rigtig juridisk over i USA, så er der en anklager, jeg ved ikke om det er i New York, hvor det er, som har lagt sagen mod... Mod det firma, eller hvad? Nej, ikke det firma, men Weinstein Company, som så har gjort, at de har været nødt til at trække følgerunden tilbage, og ja... Altså, det er sådan begyndt at blive rimelig kompliceret, men det betyder også, at mange af de der rettigheder til de film og de projekter, der er været i gang, de er fuldstændig... Man ved faktisk ikke rigtig, hvad der kommer til at ske med det nu. Ja, mit bud er, at Disney kommer ind og køber det. Og så ryger det op på deres streamingtjeneste, der kommer til næste år. Ja, det tror du. Det tror jeg. Ja, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald et godt bud. Ja. De har det med at købe til højre og venstre, så det kan være, at lige pludselig ser du... Så kan du sidde og se Tone Rosa, og så kan du lige klikke over og se... Pulp Fiction eller et andet bagefter. Ja. Måske, men... Hvorfor ikke? Weinstein stadig på røven er i virkeligheden det, man kan kode ned til. Endnu mere på røven end før. Og lad os håbe, at han snart kommer bag og ruske lidt også. Nå. Ja. Og for til noget helt mere også alvorligt, det er faktisk Matt Damon og Christian Bale. De skal spille sammen i en film. Ja. Er det alvorligt? Det er ret alvorligt, nå, synes jeg. Fordi det er Ferrari mod Ford. Og det bygger på den sag om den gang Ford de prøvede at købe Ferrari. Og i sidste øjeblik så træk Ferrari følgehornet. Der er lidt kaos omkring os lige nu. Ja. Men følgehornet. Ja, Ferrari træk følgehornet tilbage. Ja. Ja. Og det gjorde sådan lidt, at Ford, Henry Ford, han blev sur og sagde, at til nogle bestemte to mennesker, at I skal skabe et hold, der kan slå Ferrari på Le Mans inden for... Der har siddet nogle folk og spiser frokost sådan lige 5 minutter den vej. Og larmer rimelig meget, men det er så, hvad det er. Det er, hvad det er. Men det pepper den her nyhed lidt op også til gengæld. Den er lidt tør, ikke? Men altså, den er lidt tør. Men, hvis man er til motorsport og så videre, så vil jeg sige, så er det en stor nyhed. Jeg synes, det er en fed nyhed. Og så de to skuespillere sammen. Matt Damon. Det kunne godt blive interessant, helt bestemt. Ja. Men den må vi lige holde øje med. Ja. Fordi nu hopper vi videre. Til den aller vigtigste ting i dag. Det er Pacific Rim. Uprising. Nej, hvad med, havde vi ikke lige noget DC? Havde vi det? Jo. Vil du gerne have den? Jeg vil godt lige have den med. Det er jo kommet frem, at Justice League, som jo er den seneste film i det her DC Cinematic Universe, er nu helt officielt den mindst indtjenende af alle DC Universe-filmene. Ja, go figure. Den ligger under Man of Steel, og den ligger under Suicide Squad. Den ligger simpelthen allernederst. Den er stadig indtjent en rimelig stor bunke penge, må man sige. Det er ikke, fordi det er småøer, vi snakker om. Men i sammenligning med de andre film, så er det altså den største
fiasko, kan man sige, Jens. Ja, for... Og jeg vil sige, jeg synes ikke, den fortjener ikke at ligge under Suicide Squad. Fordi for mig er Suicide Squad uden sammenligning den dårligste film. Det er den dårligste film de men altså, den udkom måske... Ja, det er lige før, men den udkom måske, inden at folk sådan for alvor begyndte at fange op på, at okay, de her film er måske ikke så gode, helt så gode, som de burde være, eller hvad man kan sige. Så ja, Justice League er altså fuldstændig i bund, og man tænker sådan lidt, at når den på Warner Brothers får den her nyhed her, altså hvad, det er jo ikke fordi, at de bliver sådan super motiveret til at skulle færdiggøre Aquaman og The Batman og alle de her andre film, altså, der stadig er undervejs. Jeg tror, de gør det. Men jeg er lidt i tvivl om de går videre med yderligere film. Præcis. Mange af de her film, der ligesom er på tegnebrættet stadigvæk, kan man måske godt forestille sig, altså får kniven sådan inden for kort tid. Ja. Og det er jo sådan egentlig lidt sjovt, fordi at altså hvis man... Det er jo svært ikke at sammenligne den med Avengers, men Avengers føltes jo virkelig som... Dengang den udkom, der føltes virkelig som kulminationen, og den blev... Ja. Anmelderne elskede den, og publikum strømmede ind for at se den, og den tjente bunkevis af penge. Og her det var altså det, der skulle have været ligesom the toppen. Peak, toppen, ja, inden for det her DC-univers, altså ligger jo så helt i bunden af dem alle sammen. Og det er lidt symptomatisk, kan man sige, for hele det her Man kan sige, det er også deres egen skyld. Det er deres egen skyld. De har rushet alt for meget. De har ikke fokuseret på det, der egentlig var vigtigt. Præcis. Men de har skabt nogle karakterer og historier. De har troet, at deres superhelte kunne bære mere, end de egentlig kunne. Og har ikke gjort sig umage med rent faktisk at gøre filmene gode og tænke, men at folk selvfølgelig strømmer folk ind for at se Superman og Aquaman og Wonder Woman. De er simpelthen, altså hvorimod, at man kan sige, Marvel startede jo med Iron Man, som igen mange glemmer, at Iron Man var en lille karakter. Han var overhovedet ikke så populær på det tidspunkt, da de lavede den første film, altså som han er i dag. Det er han så blevet over de sidste 10 år, ikke? Men de startede ligesom i de små og tænkte, okay, vi bliver simpelthen nødt til at koncentrere os og gøre det her godt, fordi at de her, altså folk elsker ikke de her karakterer sådan, som udgangspunkt. Hvor DC bare har tænkt, om folk elsker dem her, så vi laver bare en film med dem, og så gør vi os egentlig ikke så umage, og så skal det nok klare det hele for os. Og det er det altså nu endelig bevis, at det er ikke nok. Nej. Utroligt nok. Det er egentlig utroligt, at de ikke har lært noget endnu. Men det har de ikke. Det har de tydeligvis ikke. Men ja, vi skal nok selvfølgelig følge med i den her DC Universe-snak. Vi er slet ikke færdige med at snakke om det nu. Er mit bud. Men nu skal vi så videre. Til en anmeldelse. Præcis. En film. Ja. Vi lige har set. Ja. Pacific Rim Uprising, eller Pacific Rim 2. Ja. Efterfølgeren til Guillermo del Toro's super fede sci-fi actionfilm fra 2013, som nu her, efter noget tid, har fået en sequel. Og vi kommer direkte fra biografen, og hvad siger du til den, John? Uha, den er ikke så god som den første. Det kan vi så godt sige, som det er. Men jeg havde frygtet, at det var sådan en film, man ville have, og give en stjerne, og man er fuldstændig ødelagt alt ved den første. Men det har de ikke. Altså, de tager mange af de gode ting fra den første. Ja. Og så er de sådan lige tilsat lidt kinesiske... Twistede den lidt, og faktisk, altså jeg vil sige, at en sequel at være, så er den faktisk noget mere idérig, end man lige sådan kunne tro. Altså jeg synes, de har sgu fundet på nogle meget fede ting og taget historien i nogle retninger, som jeg i hvert fald ikke lige havde forudset ville ske. Altså de kunne bare sætte den på autopilot, og så bare køre den sikkert hjem, ikke? Det har de ikke gjort. De har faktisk gjort sig lidt umage. Det synes jeg faktisk også, de har. Det er sgu meget fedt, at de har ligesom set det her univers, som Guillermo del Toro har bygget op. Der er sgu potentiale i det, og så har de, som du siger, gjort sig umage med ikke bare at totalt øste det her potentiale væk. At... Når det så er sagt, så er den, altså den er ikke lige så god som den første. Og den, for mig, så... Humoren er ikke helt så skarp som... Nej. Den bliver lidt for meget, den bliver sådan lidt for... Nu kommer vi til at lyde rigtig gamle nu her, men den er sådan lidt for ungdomskæk på en eller anden måde. Ja, altså, ja det er en god måde at sige det på. Tonen er sådan lidt mere ungdommelig, end den første var. Aldersgrænsen er også 11 år. Det siger måske også lidt... Ja, måske prøvet at ramme lidt meget bredt. Og det her hold af nye jægerpiloter, der er sådan lidt nogle, du ved, nogle kække ungdomstyper, der... Ej, vi virker meget gamle lige nu, men, men jeg synes, det var virkelig mit største problem, det var filmens tone. Jeg synes, den var ikke helt der, hvor jeg havde foretrukket lidt det ville for meget være. Men når det er så sagt, så synes jeg heller ikke, at det var ikke... Det kammede aldrig over. Altså, det blev ikke sådan, så jeg sad og havde lyst til at rejse mig op og forlade
biografsalen. De var gode til at, lige snart det var ved at blive for meget, så skiftede de retning igen. Præcis, så trak de ligesom i land og, og fik lige stedet det, altså styret skibet tilbage på rette kurs igen. Så altså, der var aldrig noget tidspunkt, hvor jeg sad og havde lyst til at grave øjnene ud af kraniet. Nej, der var lige lidt til sidst, hvor jeg var tæt på at sige, nej, nu stopper det. Nu stopper det. men nej, jeg synes, den var sgu... den var fin, og kunne man lide den første, så synes jeg, altså, kan du sagtens tage ind og se den her. Det kan du sagtens, ja. Altså, du skal ikke forvente en film på niveau med den første, men den tæt på, altså deroppe af. Det er et godt forsøg, og det er, kan du lide det her univers med kæmpe robotter og monster, så kan du også godt lide den her, fordi den der stil med de her kæmpe, altså når først kæmpe robotterne og monsterne ligesom begyndte at tæve hinanden, så var jeg sgu on board. Det var jeg sgu også. Så var jeg godt underholdt. Og jeg synes også, de var gode, det snakker vi også om, inden vi starter her, at de er gode til at bruge elementer i universet til at vise størrelsesforholdene. Præcis. Altså, der er altid sådan noget, et eller andet i forgrunden, som lige illustrerer, hvor stort det der egentlig foregår her, hvor stort det egentlig er. Så den der... Altså, og det var lidt det, jeg frygtede egentlig i traileren. Det var, jeg var bange for, at det ville være lidt for meget bare sådan nogle legetøjsrobotter, der rendte rundt og bankede hinanden. Men de bevarede den der skala. Ja, det gjorde en følelse af skala, som jeg godt kunne lide på den første. Så endelig hop ind og se den. Den er god nok. God underholdning, ja. Hvad vil du give den af stjerner? Men man kan ikke give halve. Nej. Så jeg vil give den 3,5, hvis jeg kunne, men jeg giver den 3. 3 store. Den får også 3 fra mig. Den er ikke sådan, altså den... Altså, og jeg vil også sige, det er faktisk en film, hvor du skal have set... den første, ja. Vi er løbet. Vi skulle løbe så på tid. Men jeg vil sige, sidste bemærkning. Ja. Ja, tag ikke ind og se den, hvis ikke du har set den først. Nej. Fordi der er mange ting i det her univers, som faktisk ikke rigtig bliver forklaret i den her, som man ligesom skal have set etteren for at forstå. Ja. Du vil nok sidde sådan lidt, hvorfor gør de det? Præcis. Hvis du så har du ikke set Pacific Rim endnu, så se den. Den er super fed. Og og toren her er ikke helt lige så fed, men cool okay. Ja, præcis. Ja. Men jeg tror, det var det for var den her gang. Dagens program. Ja. Det blev ikke helt det vildeste, crazy, mest sindssyge one take. Med fyrværkeri og alt muligt, men det kommer en dag. Præcis, men tæt på. Men tak fordi I så med, og husk at skrive jeres bud på den bedste Wolverine her nedenunder. Ja. Og så ses vi næste gang. Hej hej.